Velkommen til Nike fodboldkonkurrencen på Goal.dk. Nu skal vi vise dig, hvordan du deltager. Find et videokamera eller din mobiltelefon frem og film enten selv eller få en ven til at filme dig. Har du valgt, hvilken spillertype du gerne vil vise med din film? Speed, Accuracy eller Control? Er du lidt i tvivl om, hvilken type du er, så kan du læse om alle typerne på Goal.dk. Nu er du klar til at lave din film. Vis hvad du kan og få det filmet. Filmen behøver ikke at være særlig lang. Prøv at holde den under et minut. Nu er filmen klar til at blive sendt til Goal.dk. Hvis du har optaget på mobilen, kan du sende den direkte via MMS. Skriv koden på den type du er. Skriv for eksempel Speed i tekstfeltet og send MMS'en til 1225. Vent, har du en profil på Goal.dk? Og har du oprettet dig på Nike Football-siden? Det skal du lige gøre, før du kan sende filmen. Gå ind på Goal.dk, log ind eller opret en profil. Vælg nu Nike Football og upload film. Nu har du to muligheder. Du kan enten sende din film via computeren eller via din mobil. Du skal læse og acceptere betingelserne for konkurrencen, og så kan du gemme. Nu hvor du har uploadet en film til din side, har du mulighed for at lave flere. Hvis du vælger at sende filmen som MMS, behøver du ikke at være logget på. Så kan du sende dem direkte ud fra fodboldbanen. Vil du sende via din computer, skal du bare logge ind på din profil og gå ind på upload filmsiden og finde din nye film.